Kære besøgende, vi byder dig velkommen til Timber Baltic Spas and Saunas. Her skaber vi vores autentiske nordiske spa-oplevelser, der er elsket af vores europæiske kunder. Etableret med fundament i en lokal forretning i 2009, leverer Timber nu nordisk spa-oplevelser over hele Europa og endda også til andre kontinenter. Her hos Timber stræber vi efter harmonien mellem enestående kvalitet og konkurrencedygtige priser. Vi får vores ressourcematerialer lokalt og indgår kun i partnerskab med veletablerede skandinaviske firmaer. Produktionen er planlagt omkring din udvælgelse for at sikre, at når du vasker dig med din individuelle håndlavede tube eller slapper af i din rustikke sauna, så bliver det din yndlingsfritidsaktivitet. Med et af de største udvalg kan man vælge fra mere end 20 forskellige badekarsmodeller, 10 udendørs træsaunaer, såvel som 5 badekarsvarmere, der bruger træ som brændsel. Findes der noget bedre end et varmt bad under en stjerneklædt himmel? Berig dit liv med vores førsteklasses udendørs spa og saunaer.